Hej med jer. Nu vil jeg lige give jer en omgang i, hvordan man opretter en træningsområde i Trøffel to Hunt. Man vælger træningsområde heroppe, og oprette nyt træningsområde, så giver man selvfølgelig et navn. Sådan. Så kan man så hernede, lukker lidt den der ned, så kan man så se, at vi er her på kortet. Kan man gå over på satellit. Den blå prik, den indikerer der, hvor man er. Når jeg så tilføjer et spot her, så bliver den så gemt der, hvor jeg er. Så kan jeg så gå. Det er så der, hvor man har lagt en trøffel, man laver et spot. Hvis man så har for eksempel 3 træningstrøfler, så kan man lave 3 spots, eller hvis man kun har 2, så nøjes man selvfølgelig gå med 2. Fidusen ved at lave det på den her måde, det vil jo så være, at man kan få en til at lægge nogle trøfler ud for en, så man ikke ved, hvor de er henne, så det bliver mere realistisk, når man træner med sin hunde, hvor trøflerne de bliver placeret. Det kan du så ikke se, når du skal ud og lede efter, men det skal jeg vise dig lige om lidt. Så prøver jeg lige at gemme et spot igen. Kan I se hernede, at jeg er kommet ned i bøgeskoven. Gem spot. Så kom der et nyt spot. Så prøver jeg lige at gå lidt herover mod venstre. Og så gemmer vi lige tredje spot her. Sådan. Gem spot. Så er træningsområdet oprettet med spots. Så kan man så gemme det, og så kan man så se på et kort, hvor de er henne. Det er sådan ligesom en blå ring rundt om her. Den siger, at de er inden for det blå ring nu her. De der spots, der er blevet lavet. Ringen er så 10% større, end hvor der er spots. Trykker jeg godkend her. Så er træningsområdet gemt. Går jeg lige tilbage her. Så har der jo en, der hedder administrere træningsområde. Så klikker man på den. Så kan man dele den med en heroppe, hvis det er, at man har en body, man træner med, en sambosperson, eller hvad man nu hedder i dag, så kan man dele den enten på appen, eller man kan sende den på Messenger, eller hvad man nu vil, e-mail, sms. Det kan man gøre der, man klikker simpelthen på den her, så en udklipsholder. Jeg kan så lukke et link op, hvis jeg har modtaget et link, og så kan jeg simpelthen sætte den ind her, og så kan jeg åbne træningskortet. Nu kan jeg så ikke se, hvor jeg har lagt mine trøfler henne, fordi at, det er jo det, der er lidt af fidusen i det. Nu kan jeg så gå hjem og hente min hunde, og så gå en tur rundt og se, om jeg kan finde de her 3 trøfler, jeg har lagt ud. Jeg kan så også gå over i satellitkort. Her er den så grøn, den der ring, man går og søger i. Inden for det område, der har jeg så fået 3 trøfler lagt ud, siger vi i hvert fald. Jeg ved ikke, hvor de ligger henne i den grønne cirkel, men der kan jeg så lede efter dem. Hvis jeg ikke kan finde dem, så kan jeg så tænde en af dem. Jeg kan også tænde nummer 2 af dem. Jeg kan også tænde nummer 3. Hvis jeg nu kun kan finde de 2 af dem, så kan jeg altid aktivere en her, så jeg kan se, hvor jeg skal måske lige trække hunden hen af, for at lære den at finde den, og få en færd af den. Når man har fundet den, så klikker man på den, og så til sidst, så skriver den så tillykke, du har fundet alle 3 trøfler. Genialt, ikke? Det er sådan lidt den måde, træningsområdet er oprettet i Trøffel to Hunt. Prøv det af, øv med nogle venner, få jeres sambogsperson til at lægge nogle trøfler ud for jer, og så kan I få dem over på telefonen bagefter, og så se om det gør det lige lidt sværere, end når man ved, hvor de ligger henne. Prøv det.